Halløj alle sammen, og vi er tilbage med en ny omgang Happy Wheels. Og vi vender lige tilbage til jer, når vi er kommet ind på det hele. Ja, vi skal så også lige... Nej, vi tager dem bare her. Okay, godt. Så lad os lige... lad os lægge ud med en Ultimate Pogo. Ultimate Pogo. I meget rusten skrift, eller hvad? Vi tilbage. Au! Okay, jeg tror det var hardcore. Au, min røv. Nej, det er min hjelm! Nej, jeg havde det måske mellem dem. Og du dør. Og ja, hold du kæft. Det var øv. I wish you did. Nej! Fuck var det? Hvad fanden sker der, mand? Hvad fanden sker der? Hvad sker der for min pogo-stik? Der var han. Hvis jeg kunne hoppe over den. Front flip. But daddy, that was a backflip. I don't care. Jo. Lige om lidt rører din nakke af. Yes! Der var den! Og så skal jeg ind under den der, eller hvad? Nej, jeg bare kravle over. For jeg er hardcore. Okay, ball throw. That sounds really wrong. Your mom. LOL. Sgu svært! Peace. Skal man tage mig igen, eller? Ej! Jeg synes det er fedt nok man kan tage dem igen, så man ikke skal blive ved med at restart banen. Your mom! Your mom was so fucked, but every time she turns around, it's her birthday. If I just stay around her, I won't. I'm a fucking genius! Ow! Fik den i hovedet. No! I wish to be like PewDiePie. I wish to be like God. Oh my god! It's so fucking awesome! You fucking... Oh crap! Fucking PewDiePie! I wish to be like PewDiePie. PewDiePie! Oh fuck. Du skal være ligesom Gud. Yeah! Jeg er ligesom PewDiePie! Nej. Det er som PewDiePie. Hvilket ikke er en kompliment. Eller, det ved jeg ikke. Hvordan kaster han? Det er faktisk bedre end din mor. Det kan jo ligesom være en anden over. Hey, hvordan ved du, hvor godt min mor kaster? Hun har lavet dig. Jo, det gjorde. Nej. Jo, så har du fået hendes gener, så der. Bare kastegener, han er rimelig god til at kaste. Hvis du kan få 2 ind i God, så er det God. Det er God of Fruit. Ja, det ved jeg ikke. No. Jeg kan ikke ramme God. Okay, jeg tror at din Pogo Curse. What it God? Prøv at tage Rojo Halmshy. For helvede! Au! Man skal åbenbart ikke røre sig. Ah! Du var Holmsyg. Du. Impossible level. Well, we'll say. Ja, og jeg prøvede impossible level, der skulle man bare lade være med at røre tastaturet. Fuck you! But no. Pogo stick.
Eller Santa Claus. Santa. It's the power of Santa Claus. Oh. Rise! Ouch! Run, you little shits. My head! Jeg tror, jeg kan prøve at give mig selv et blowjob. For helvede! Lad os se, hvad der sker, hvis jeg prøver på et stik. Så vinder du. Udover at du lander med hovedet på minen. Au. Du skal være heldig, hvis du lander på med hovedet på minen, åbenbart. Au! Det var det, jeg sagde. What the fuck? Fjernede minen. Så fjerner jeg bare lige minen. Ja, nu bliver du bare ramt af harpunen en gang til. Fuck me! Du er ikke glemme. Hey, når du kommer op ved harpunen, så læg dig vist på siden i luften, fordi så rammer den forbi. Okay, jeg havde ikke regnet med, at jeg ville ramme der, vel? Okay. Lulu! Man! Han skød dit hoved. Ja, den harpunede dit hoved af. Run, you little shits. Au. Den skød min væk. Lulu. Bitch. Nej! Du har lige været død på pilen. Lulu. Nej! Oh, I like it. Circle of Doom. Circle of Doom. Den tror jeg godt, jeg kender. What? Ja. Lad os bare sige, det er fint, så vi ses alle sammen næste gang! Vi ses næste gang!